Mine øjne, de skal se på det, de gerne vil. Se så dybt, at jeg forsvinder. Sådan er sangen fra Lis Sørensen med tekst af Anne Linnet. Og det med øjne, det er jo faktisk en ret central del i kunsten. Når vi møder mennesker, så er noget af det, vi oftest bemærker og kigger efter, det er øjnene. Øjnene er også en stor del af kunsten, forstået på den måde, at hvis man ser på tidligere billeder, så er dem, der ser meget, altså dem, der forstår meget, de har tit meget store øjne. Ser vi på Agnete Bjerres billeder, så har vi et billede her, et relativt tidligt billede fra 1949 af en pige på en grøn mark. Og ser man på øjnene, ja, så ligner de jo øjne. Det er der egentlig ikke så mærkværdigt noget i. Men det, der faktisk er interessant ved det, det er den bevægelse, der sker for Agnete efterfølgende. Og for at se, hvad der sker efterfølgende, ja, så går vi op til et billede, som er lavet 60 år senere. Ja, det, der sker de her 60 år senere, eller faktisk undervejs, ja, det er, at vi ser her, øjnene bliver mindre. De bliver nærmest to små prikker eller to små huller. Og hvorfor så det? Ja, Agnete er jo ikke selv kommet med et svar på det, så vi har lov til at gisne lidt. Som jeg snakkede om for lidt tid siden, ja, så er noget af det, vi søger, når vi kigger på folk, det er jo deres øjne. Det med god øjenkontakt, det er vigtigt. Det er også en måde, vi ligesom bedømmer en situation på, bedømmer mennesker. Vi kigger dem dybt i øjnene, lidt ligesom jeg gør nu, hvor jeg står og kigger ind gennem kameraet og forhåbentlig ind i jeres øjne, der ser på det på skærmen. Det, der så sker, når vi fjerner øjnene, eller når Agnete Bjerre fjerner øjnene, ja, det er jo så, at hun mindsker deres mulighed for at se, for at vi kan se mere. Der ligger to bevægelser i den. På den ene måde, så er de her små prikker til øjne jo faktisk stadigvæk voldsomt udtryksfulde, men de på en eller anden måde distraherer os mindre for at se det hele. Så ligesom de gamle billeder med de store øjne, hvor dem, der havde de store øjne, kunne se mere, ja, så kan vi se mere. Når man ser hele personen, så holder vi ikke fokus på øjnene, og på en eller anden måde, så giver det måske en bedre forståelse af, hvad det er for en karakter, vi ser på billedet. Og det er i virkeligheden måske en af de virkemidler, Agnete Bjerre gør for, at vi har den her sjove psykologiske forståelse, psykologiske karakter af de her malede mennesker. Det er ikke kun det, der er på fladen. Det er måske også det, der mangler på fladen. Så øjnene, de skal se ind til, at man forsvinder, og det er jo det, der sker ved os. Vi forsvinder ind i karakteren, vi begynder at forstå karakteren. Og så arbejder vores hoved faktisk modsat, fordi normalt, når vi møder folk, jamen, så bedømmer vi dem på øjnene, men her så må vi altså arbejde baglæns. Vi får noget af væsenet, af karakterens væsen, der er på billedet, men vi får ikke udseendet, så det må vi selv skabe os. Så det er det omvendte møde, og det er det, Agnete Bjerre serverer for os ved at tage en del af informationen og gøre det til en anden form for information. Tak for denne gang så meget om øjne. Jeg glæder mig til, at vi ses igen.